Thailand. Og det er lidt ment som, at det ikke, kan man sige, altså jeg har et lille oplæg omkring det, men det er også lidt meningen, at, at vi skal sådan spørge løs til, til både det, jeg har med, og hvad erfaring I nu har derude, praktisk, til, hvad hedder det, problemer I står med. Sådan så, at vi ligesom også kan lave noget vidensdeling omkring, jamen, hvordan løser vi problemerne, hvad har I stået med, hvordan tænker I sådan her og, og i den dur. Det betyder også netop, at, at jeg har et syn på, på tingene, fordi jeg sidder et sted og, og har de muligheder, og I sidder et andet sted med de muligheder, I nu har. Så I skal selvfølgelig bare, kan man sige, spytte ind med, hvordan det ser ud fra, fra jeres synspunkt, for nu siger jeg nogle ting ud fra, fra mit synspunkt. Så fyr endelig ind i det af. Når vi nu kommer igennem de her ting, så bare spørg løs eller bryd ind, og så sige, hvad, hvad med det, og hvad gør vi her, eller jeg har erfaring med det, og så tager vi det sådan løbende. Yes. Jeg skal lige se, om jeg kan, jeg kan dele noget. Måske sådan her. Kan I se det her? Ja. Modtaget. Yes, så kan vi fyre den lidt af. På den smart måde her. Og nu har jeg bare sådan lidt taget, jeg snakker lidt om, hvad fanden vi gør ind på NCC, for det var kun lige Bo, der havde nogle, nogle konkrete emner, han godt lige ville, ville snakke om, og, og så, så må vi, så har jeg flettet lidt, lidt ind i det, og ja, så må vi se, hvor at samtalen fører os henad. Er I med? Ja. Yes. Yes. Det vi tænker inden for, på NCC omkring vores sådan, primært styrketræning, også drylining, det er, at vi skal øge vores maksimale styrke på svømmerne. Jeg har været der en halvanden år nu her, og, og deres styrketræningsbaggrund og det, den kan man sige, niveau, de havde, det er i hvert fald, det, det var ikke kan man sige, specielt højt. Så vores fokus har egentlig bare været på, at vi skal øge deres maksimale styrke indtil videre nu her. Og det gør vi, det er simpelthen bare for at øge deres peak power, hvor meget de kan fyre den af med, hvor hurtigt de kan det. Og så regner vi også med, at, at de kan svømme stærkere på grund af det. Det gode ved det ved styrketræning, det er også, jamen altså, det skader, eller det mindsker skadesrisikoen. Så, så der er også sådan en, en benefit ved det. Vi laver ikke nogen screening umiddelbart, det ved jeg, nogen gør, men det gør vi ikke. Fysioterapeuten laver nogle tests, hvis, hvis de synes, at de, at de kan se nogle svømmer, der har noget historik, eller der, der opstår nogle ting under, undervejs i det her. Jamen, så tager de dem ind og laver tests og behandlinger, hvad det ellers er. Men det er ikke noget, vi sådan typisk starter ud med for, for alle. Det vi gør, det er, at vi har, kan man sige, styrketræning 2-4 gange om ugen, afhængig af, hvor på sæsonen vi er. Vi gør typisk 2 gange core stabilitet om ugen, noget skuldertræning, elastiktræning et par gange om ugen, og så har de også lidt noget individuel dryline, hvad det så kan være, alt efter behov. Og så har vi nogle styrketest, vi pt. Kører 5 gange om året. Jeg skal nok lige sådan komme ind om, omkring de, de forskellige ting nu her, men det er sådan lige overblikket i det. Det er den første slide igen. Ja. Hvad var det nu? RFD, det var der noget, jeg ikke er fange. Det er Rate of Force Development, altså hvor, okay, hvor hurtigt vi egentlig kan, kan fyre den af, ikke også? Ja. Mere til den, eller var det bare... Nej, det var bare det, var der var opmærksom. Ja. Okay, fint, fint. Jeg har lige en anden herhjemme, så jeg vil lige forstyrre den. Okay, ja. Tømme. Hvad hedder det? Vi, styrketræningsmæssigt, der holder jeg det sådan relativt basalt. Kører omkring 5 kerneøvelser eller områder. Og det er så de her 5, I kan se her. Og det... Det kan godt variere lidt fra person til person, og afhængig af, hvad skavanker de nu ruder med, eller hvad teknisk niveau de har. Men så er det altså de her, det er sådan rimelig basalt, det er ikke alt muligt
fancy noget, der ligner noget i svømmemæssigt, kan man sige, altså at det ligner svømmeøvelse decideret. Fordi så begynder det at blive balance eller koordination, der bliver en begrænsning, typisk. Og så er det svært egentlig at presse den med, egentlig, at vi øger styrken. Så hvis man skal, kan man sige, øge styrken, og det er det, vi gerne vil, det er det, vi gør, jamen så skal vi egentlig ind og presse dem, sådan så vi skal gøre det let for dem, ud fra den teknik, de nu har, og øvelse, jamen så ind og arbejde med noget simpelt noget, som egentlig, kan man sige, kan presse dem, og vi derved presser muskulaturen, presser nervesystemet, så vi kan blive stærkere. Men altså, nu skal du bagsæde. Ja. Der er jo stadig bagsæde i dødløft, og der er bagsæde... Ja, men det er mere skulderpartiet over kroppen, så okay. Det er ikke dødløft, er selvfølgelig... Men dødløft er også sådan en mere helkropsøvelse, hvis man kan sige det sådan, ikke også? Så jo, og der er jo nogle ting, der sådan går lidt ind over hinanden. Pull-up, de arbejder jo også lidt med, kan sige, vingerne, som også hører ind under... Ja. Bagsen, så ja, men altså, det var bare for at sige, at vi arbejder med de her fire plus også en bagside, selvom det egentlig går lidt ind over hinanden. Men det er sådan dit kerneting. Bagside. Jamen det kan være dumbbell row, det kan være bench pull, det kan være reverse flyers i den dur. Ja. Det kan også bare være nogle, i nogle, hvis vi ikke skal presse den så meget, jamen så er vi ude i noget TRX, Y og T og hvad de ellers hedder. Men, ja. Men det vi arbejder, hedder det, område, vi arbejder ja, indenfor. For at give os andre trænere ude i klubberne en idé om, hvor vi er henne i forhold til styrkeniveau, så for at tage et eksempel som squat. Ja. Går alle til 90 grader, eller går det helt dybt? Jamen i starten af sæsonen, eller hvad hedder det, i basisperioder, så ja. Kører jeg dem helt ned, altså til lårene er vandret med gulvet. Så det er en dyb squat. Ja. Netop fordi, jamen, der er nogle benefits i det her med full range of motion, og vi aktiverer mere muskelmasse af den dur. Og når ja. Vi når så når længere hen, i slutningen af noget hypertrofi over i noget maksimal styrke, så begynder jeg at køre halve squat, altså 90 grader. Ja. Både for at, kan man sige, vi kan presse den mere, vi kan have mere vægt på, og derved så kan man sige fyre nogle flere altså, trigger systemet mere neuralt og muskelmæssigt også, og så en halv en squat, jamen, den ligner jo også mere, kan man sige, den position vi nu står i, for eksempel på en startskammel eller til dels også i en vending, hvor man sætter af, så der er det lidt mere nær der, men det primære er for egentlig at kunne fyre den med af, fordi vi kan have mere vægt på. Ja, når vi ikke skal helt ned. Nikolaj, må jeg spørge noget? Ja. Hvad hedder det? Hvad så, hvis man har en svømmer, som mangler bevægelighed til at komme langt nok ned? Du kender det der butt wake, hvis man kommer ned, og numsen den ligesom begynder at runde. Ja. Vil du så stadigvæk køre dem langt ned, eller vil du køre indtil de mister positionen, eller hvad vil du gøre der? Altså, hvis de, det kan også være typisk være noget fuldledet, der gør, at de heller ikke kan komme helt ned. Ja. Altså, de er for stive simpelthen i den ene af lægmusklerne der. Så vil jeg arbejde på mobiliteten. Det kan også være hoften. Nogle mobilitetsøvelser i hoften. Det er typisk der, og så i anklerne, at den er. Og så kan man sige, mens man arbejder med det, jamen, så presser dem så langt ned, de nu kan, hvor teknikken er der. Og så op igen, og så må man sådan over tid, og så kan det godt være, at man ikke når det inden for denne her sæson, at man når helt ned, men man arbejder så langt ned, man nu kan. Ja. Så det kan godt være, at det bliver et box squat, man gør. Det vil sige, at de skal bare lige ned og røre der, fordi der ved man dertil, der kan de holde teknikken. Ja, så vil du løfte hælene også så? Ja, men det, bare lade dem løfte hælene. Det kan være at stå på nogle vægtskiver, eller få nogle vægtløftningssko. Ja. Også lige har lidt hælene. Det kan I bare gøre, ja. Eller andet gør det. Yes. Kan vi få nogle eksempler på, hvad de der NTC-svømmer for eksempel, det løfter deep squat, Beckman, Bjerg, Rysgaard eller et eller andet, så vi andre har et eller andet at forholde os til? Ja. Klubberne. Ja, når vi kører dybe, nu skal jeg lige se, om jeg kan huske det.
Det kan du huske. Ja. Så er nogen af dem, du kan huske. Ja, og mere dybe, så ligger Emilie, mener hun ligger på en 70-80 kilo i dyb bænk, jeg hedder det, squat. Mange reps. Det er så vi op i en 8-10 stykker. Ja. Og når vi kører de halve, så ligger hun på en 140-50 stykker på en 3-4 stykker. Ja. Og Røsgaard, han ligger lige en 20 kilo over i begge to. Man kan jo altid spørge, hvor stærk skal de egentlig være? Og skal vi altid bare prøve at mase på? Mm. Nu ved jeg godt, at englænderne de har kommet med sådan nogle, en lille guideline på, hvis man er sprinter og dame og kort distance, så skal man kunne løfte så og så meget. Ja. Og det kan man sige, det er nogle fine guidelines til, hvor man cirka skal være. Men man, jeg vil også sige, man bliver nødt til at se individuelt på hver person. For at se, jamen altså, er det nødvendigt for dig at bruge så meget tid i styrkelokalet, hvis du kan overføre det super godt i vandet i forvejen. Altså et godt eksempel, Pernille Blume. Hun er ikke en ørn i styrkelokalet, men hun kan kraftedeme svømme stærkt alligevel. Og omvendt kan det jo være, at der er en, der måske ikke er specielt god i vandet. Jamen altså, kunne det være, at man skulle netop fokusere noget mere på styrketræning, så de blev meget stærkere, for så at de måske kunne overføre det til vandet. Så det ligesom var en vej ud af det. Og så bliver det meget individuelt, om man skal helt op som englænderne, de vurderer, eller man kan nøjes mindre, eller man skal endnu længere. De tal, de har lagt op inde på British Swimming, der synes jeg, at deres forsøde, altså deres bænk, jeg ved ikke om de er genetiske, det er over at bygge med korte arme, eller hvad der sker, men altså det, de har bare en tendens til, at de er forholdsmæssigt meget stærke i den øvelse, altså i bænk, kontra de andre øvelser. Altså jeg synes, at for mine svømmer er det nemt at komme, eller nemmere at komme op til dem i visse øvelser, end det er i bænk i hvert fald. Der er det lidt langt fra dem, kan man sige. Ja, og så kan det jo også godt være, at jamen, altså bare den kultur, de nu er præget af, jamen, har egentlig fokuseret rigtig meget på noget bænk eller bryst fra små af, hele vejen op i, at de kører et eller andet system, jamen, så kan det måske også være det et eksempel på det. Men ja, du har ret, den er lidt det, hvor man siger, det, der er vi egentlig også, men end i noget andet, der er vi der slet ikke. Ja, og det er også derfor, at man bliver nødt til at se individuelt på det. Har de behov for egentlig at gøre, være op på det her niveau, eller skal de endnu holde? Men hvis dit hovedfokus er AFD, er du så ikke bare nødt til at hælde så meget vægt på som muligt? Jo, det kan man sige. Det gør vi nu her. Ja. Men, og det er jo sådan en bred kamp over, altså bredt over dem alle sammen, hvor vi siger, at vi bliver nødt til at øge deres maksimale styrker, så kommer de her benefits ud af det. Men hvis det var, at vi synes, jamen altså, vi rykker der ikke specielt meget mere i styrketræning, så for at rykke der mere, så skal vi enten bruge mere tid derinde, eller lave en anden indsats derinde, som egentlig måske tager noget andet af svømningen, eller kan man sige, vi bliver nødt til at tage noget fra svømningen, jamen er det så det værd, eller har vi noget eller andet max her, så vi ligesom bliver nødt til at sige, jamen nu vedligeholder vi bare, fordi du har noget højt niveau, og så sætter vi mere krudt ind på svømningen. Ja. Og nu her kan vi så ikke komme i styrkelokalet, eller i svømmehallen. Ja. Det er fedt. Ja, det er dejligt. Så må man jo bruge det på alle mulige andre ting, som at nyde det lidt. Jeg har givet mine i hvert fald sådan noget, det er bare mange øvelser, man kan lave derhjemme med en rygsæk fyldt med vandflasker og hvad det nu ellers er. Så det bliver ikke i nærheden af noget, kan man sige, tung styrketræning, men det bliver trods alt træning af det. Mm. Og så det kan godt være, at vi ikke får så meget ud af det, men de har i hvert fald ro, sådan så at de føler, at de laver lidt og står bedre, end når vi starter. Og det er jo også en vigtig side af det her. Mm-hmm. Men lige for at vende tilbage til de der vægter, det er, så nævnte du Rysgaard, du nævnte Beckmann. Hvad med Jeanette? Er hun ikke stærkere endnu end Beckmann, eller har du ikke noget med hende at gøre? Hende har jeg ikke med noget mere at gøre. Hun kører sit eget, så
Og de test, vi laver, jamen, det er primært på NCC-svømmerne. Ja. Så jeg ved ikke, hvad hun kan og render laver. Nej. Men jeg tror også, hun er i den stærke ende, det vil jeg da sige. Jo, men det ved jeg, hun er, fordi allerede i 2008, hvor jeg stod med hende der, der kørte hun da nogle rimelig heftige vægte op til OL. Ja, så. Ja. Og man kan også sige, jamen altså, ligesom englænderne inddeler, jamen så hun er jo også i sprinterkategorien, og de ja. Skal jo nok også ligge i den stærke ende af skalaen. Så er Pernille så det der fravigelsen, ikke også? Men typisk så ligger de der. Pernille er jo også stærk fra naturens hånd, kan man sige. Hun er genetisk født til at have god power, altså relativ styrke i forhold til hendes vægt, jo, ikke? Det er klart, ja. At der vejer... Jeanette vejer 25% mere end Pernille, så skal hun jo også være meget stærkere for at kunne fortrænge den masse. Ja, man kan sige, at der er jo nogle genetiske forhold, som gør, at ja, og hvordan man så får det ud i vandet, det... Men jeg ser bare, at... Eller, den tid, jeg arbejdede med Pernille derinde, der... Altså, hun var sgu heller ikke sådan en, der virkelig... Fedt, nu skal vi ind og styrketræne, nu skal vi bare løfte nogle vægte. Ja. Og derfor så måtte tilgang til hende også være en anden måde. Og det var netop, jamen altså, hun skulle gerne udfordres på balance eller koordinering eller et eller andet. Og det var lidt det modsatte af, hvad jeg egentlig sagde i starten, at jamen, så blev vi nødt til at lidt gå på kompromis med egentlig at øge styrken, fordi så var det ligesom det, der blev begrænsningen. Men hun synes det var sjovt og fedt, og så fik vi så hende til at lave noget, frem for måske ikke lave så meget kvalitet. Ja. Så ja, der er nogle ting, som det er det optimale, men det er ikke altid, vi kan få dem til det, hvis de egentlig ikke lige det kigger dem. Det er jo rart, at vi har sådan nogle tilfælde derude. Det er jo rart at høre fra os trænere, at der også på det plan er udfordringer med den mentale del af sagen, kan man sige. Ikke? Fordi det er jo helt klart noget, at man også kæmper med jo i klubberne, at der er nogen, og nogle gange er det også nogle af de bedste, der er lidt bøvlet at arbejde med, ikke? Ja, helt sikkert. Og der jamen, så kender man den måske netop også bedre og bedre, sådan, så man ved, okay, hvordan skal man angribe den, eller skal man bare ligesom sige, okay, hvad kan vi få ud af det inden for det her område, og så ligesom acceptere det. Ja. Det er det samme måske også inde i poolen, ikke også? Der er sikkert nogle træningsperioder eller træningssæt, hvor der er de bare ikke med, men altså de kommer der igennem det, men man kan sige, hvor meget kvalitet er der i det. Kan man lokke dem til det på nogle andre måder eller skjule lidt, så kan man måske få dem mere til det. Men altså, ja, det er nogle situationer, man står i derude. Jeg er helt med på det. Kører du de samme øvelser for hele gruppen? Og det samme program? Overordnet ja, og så alligevel ikke. Der kan være nogle variationer. Altså, jeg skal lige den her på så måske. Jeg varierer, men jeg gør det typisk i nogle basisperioder, hvor jeg måske putter en ekstra øvelse på her og der, eller hvad det nu kan være, eller ændrer en øvelse, sådan så at vi varierer lidt, sådan så det ikke bliver det samme hele året rundt. For det skaber også noget, kan man sige, foreningsformighed, og derved motivationen kan mangle, og kvaliteten kan dale, hvis man laver det samme år ud over. Jo, men jeg tænkte mere, om der er forskellige programmer til de enkelte svømmer, altså sådan specialiserede styrketræningsprogrammer for de enkelte svømmer, stilarter og distancer til betragtning. Ikke overordnet, nej. Jeg er den opfattelse af, jamen, altså, hvis vi skal være stærkere, jamen, så skal vi også, kan man sige, arbejde inden for det her område. Dog kan jeg da så sige, jamen altså, man kan jo nogle gange gøre også, at godt vil vi arbejde i squat for eksempel, men ja. Brystet, man kan godt være, at jeg siger, jamen vi laver en sumo squat, for at arbejde lidt mere med de, kan man sige, inderste lovmusklerne. Og det er måske der, den arbejder hen af, men ellers så varierer ikke så meget. Det kan være, at jeg varierer det på, at vi kører chest press med håndvægte, og ja. Så crawlerne, jamen de skal køre en arm ad gangen. Det er sådan noget, vi er ude i. Det er ikke, at man
ligger på et sted, og så tager et armtag om en eller anden cable-maskine. Ja. Sådan er det ud i. Men vi kører lidt basis, men hvor de kører stort set ind. Det er de samme områder, men det kan godt være, at øvelserne skiller sig en lille smule ud. Ja. Men jeg vil ikke sige, at de er decideret disciplin specifikke. Så grundideen er, at vi laver de der big six øvelser, og så lidt variation derudfra. Undskyld igen. Jeg siger, grundideen er, at de laver de der big six øvelser, og så ligesom laver lidt små variation ud fra det. Ja, i grundtingen, men altså i en basisperiode, så kan det godt være, at jeg kører nogle andre øvelser, men som simulerer lidt det. Det vil sige, jamen altså i squat, jamen, så kan det være, at det bliver nogle step up eller split squat eller et eller andet, jeg kører mere af frem for squat for eksempel, eller goblet squat eller hvad fanden vi nu kan finde på. Ja. Men det er så det er inden for den, kan man sige, ramme vi arbejder. Ja. Så kan der godt være nogen, der har nogle skavanker, og så arbejder vi selvfølgelig også ud fra, okay, hvad kan vi så gøre, der arbejder inden for det. Der er flere af dem, som har nogle rygproblemer, og så kommer der typisk noget begrænsning i for eksempel squat, når vi nu begynder at skulle squatte rigtig meget med de halve squat, jamen så kan det være, at jeg siger, jamen altså, så bliver vi nødt til at få presset på benene, det gør vi over en benpresmaskine i stedet for, fordi lige pludselig så er det ryggen, der bliver begrænsningen. I dødløft, så der går meget vægt igennem kroppen, specielt koren, og selvom de måske kan være stærke nok, jamen, så er der nogen, der har nogle rygproblemer alligevel. Jamen, så kan det være sådan nogle hip thrusters, eller sådan nogle, kender I den? Ja. Så er det sådan nogle, vi laver i stedet for aflast, kan man sige, lænden, men stadigvæk arbejde med bagsiden, og så bliver det så ikke en hel kropsøvelse, men vi arbejder trods alt med bagsiden i en lidt mindre grad. Så det er på den måde, vi sådan lidt arbejder udenom. Og der er også mange, som fra tidligere har haft problemer med bænkpres. Fordi man bliver lidt i en låst position, og alt det her, lad os sige, crawl, eller de her cirkulære bevægelser i skuldrene. Og så den her låst position, hvor man egentlig, kan man sige, er presset eksternt fra mange kilo, jamen så har det en tendens til at give lidt skavanker, og så er det mere håndvægt ind til dem. Vores problem inde i Brøndby, det er så, at nu de her drenge, vi har, og vi har kun 40 kilos håndvægte, jamen så er de nået op til det, og nu bliver vi nødt til at lave bænkpres igen, for at kunne få kilo nok, når de nu kommer dertil, at det bliver mere end 40 kilo, vi kan tage i håndvægte. Men jeg tror også, det handler noget om den historik, de har, at de har lavet noget bænkpres førhen, hvor de måske ikke var stærke nok, eller havde god nok teknik, men pressede den meget, fordi det er sådan lidt en mandeøvelse. Og skal man kraftigt lige vise, man kan. Og så har man måske lavet noget skavank derfra. Men det med skader, der arbejder sådan lidt udenom, for at se, okay, kan vi lave noget, der ligner det. Det vi gerne vil have. Flere spørgsmål eller kommentarer til det? Kan du nævne nogle eksempler på de andre øvelser, I kører med det på kuglen? Jeg kan næsten ikke høre dig. Den går meget dårligt igennem. Jeg kan heller ikke høre ham. Jamen, han er røget af nu. Er han helt ude? Ja, den prøver at reconnect, kan jeg se. Okay. Vi venter lige lidt så. Nikolaj, du nævnte, at du... at du lavede de her fem øvelser, og så selvfølgelig nogle variationer af det. Er det det samme, når I kører fem gange om ugen, eller fire gange om ugen, eller hvad det var, når I var højst op? Nej, så kan det godt være, at vi laver mere en benedag, og så en overkropdag, at vi deler op sådan, hvis de kører fire gange om ugen. Ja. Og ellers så er det nogle, kan man sige, A-B-A-programmer, og så B-A-B ugen efter. Okay, så du sammensætter det, så det skifter lidt fra gang til gang? Ja.
Dem, der kører to gange, jeg skal nok lige komme tilbage til det også, men dem, der kører okay. to gange, jamen de har også kan man sige, forskellige programmer på de to dage, men arbejder ja. Inden for de samme områder også. Okay. Netop hvordan også hvordan varierer du i forhold til, hvad de laver i vand? Hvad for noget? Hvordan varierer du i forhold til, hvordan de er i vand? Altså i forhold til hvad de hvilken træningsperiode de er ja, i vand på, eller altså hvis de kører MVO2 træning i vand, laver du så en speciel slags styrketræning, og hvis de kører noget laktatproduktion eller fosfatsprint eller sådan noget, så laver du en anden form for styrketræning? Nej, vi kører en decideret, kan man sige. Jeg kommer også til den her om lidt med at vi kører nå, noget i stedet igen efter 1,5 minut fravær. Superbo. Jeg stiller et spørgsmål, og så bliver jeg smidt af møde. Ja, vi gider slet ikke høre det der. Lige for at komme tilbage til, vi kører den her med over ugerne. Jeg skal nok komme tilbage med udholdende hypertrofi, og så maksimal styrke og over til power. Den kører vi uafhængigt af, hvad de egentlig kører i vandet. Okay. Bo, du havde også et spørgsmål, som vi egentlig ikke gad at høre, eller hvad var det? Jeg ved ikke, om I hørte det eller ikke hørte det, men jeg spurgte bare, nu fik vi nogle tal på squat. Havde du også nogle tal på dødløft og bænkpres og pull-ups? Vi laver nogle test i pull-up, som en del af pull-up-pakken med en af dem. Og der tror jeg, at hvad er drengene, de ligger på en 40-50 kilo. Ja. Jeg kan trække sig op der. Og pigerne ligger, er der nogen, de kan kun have få kilo. Det er 5-10 kilo, og så nogen ligger på nogen 20, mener jeg der. Hvor mange gentagelser er det, så de laver et pull-ups? Det er én gentagelse. En af én gentagelse. Ja. Så der er nogen piger, der kan løbe med 25 kilo, siger du? Ja, sådan et eller andet. Det er der omkring af. Jeg kan ikke lige huske det ja. Præcis, men yes. Og hvad så er det andre øvelser, siger du? Bænk og dødløft? Dødløft. Jamen, der er en del, der kører den her hip thruster. Ja. Og der ligger de på en, ved en 3-4 gentagelser på en 140-160 kilo for nogle af de gode piger. Ja. Og drengene ligger lige en 10-20 kilo over af dem, der kører det. Men der er vel også nogen, der kører dødløft? Ja, og der ligger, hvad er det, Røsgaard, han ligger på, jeg tror det er 120-30 stykker for en 3-4 reps. Ja, men han er også en høj fyr. Han er en af dem, og han er en af dem, der har haft problemer med ryggen. Så jeg presser ham ikke synderligt det andet, at vi skal holde det safe. Ja. Men der er ikke nogen piger, der kører decideret dødløft, så? Nej, og jo. De kører den der trap bar. Og nogle af dem har også lidt hævet udgangsposition. Altså lige putte et par plader, skiver ind under de andre skiver, så står man lidt højere op. Og der ligger de ikke særlig højt. Det er en 70-80 kilo. Det er jo helt vanvittigt, at David er elendigt i forhold til squat. Ja. Og så er det ikke. Altså, ja. Jeg tænker bare, hvis Beckmann kører 140 og 70 i henholdsvis 90 grader og dybe, så vil jeg da gætte på, at hun kører 130 i dødløft for eksempel. Ja, hun kører den i hip thrust. I 170 i trap bar. Ja, hun kører slet ikke de der traditionelle, så hun kører hip thruster. Nej. Lidt nok. Og hvad så i bænk? Eller plads, eller hvad I laver? Hvad siger du, undskyld? Hvad så i bænkpres, eller flies, eller dumbbell press, eller hvad I nu kalder det? Ja, men hvad kan man sige, i håndvægte dumbbell press, der kører drengene, der kan de klare en, hvad er det, en 4-5 reps med 40 kilo, og så skal vi over i
i bænkpres for at presse den mere. Og så ligger de på en 3-4 reps med en 100-110. Ja. Og pigerne, der er Emil, jamen, hun ligger i den høje ende af det hele. Hun kører med håndvægte, hvad er det, også en 34 kilo. Ja, skruer plejes, kører hun. Hvad med noget? Kører hun skruer plejes? Hun kører både flade og skruer, okay, afhængig af programmet. Ja. Og hun laver ikke bænkpres. Nej. Og også i forhold til bænkpres, dem som egentlig godt vil køre det, hvis de har lidt skulder issues, så tillader jeg dem egentlig at sige, at I behøver ikke at gå helt dybt. Altså ja, der må godt lige være de 10 cm over brystet, som en, kan man sige, for ikke at presse skuldrene mere. Ja. Yes. Det var alligevel en chat 34 kilo i dumbbell bench press for en pige. Ja. Hun er også stærk jo. Føler du dig presset, Chris? Ja, det kan jeg sætte mig ikke engang løft selv. Nej, jeg kan sgu heller ikke. Jamen, hun er også i den høje ende af det her, så kommer pigerne bare dernedad efter, ikke også? Så. Ja. Så det er ikke, men altså det er også i når vi kører maksimal styrke, at hun gør det, ikke også. Og det er også lidt sådan, altså hun får også hjælp for at få dem op, og så tager hun dem bare og også får hjælp for at få dem ned. Og det er typisk det, der kan være problemet for nogle af dem, det er egentlig selv at få lortet op. Ja. Og så er man egentlig lidt presset, eller i hvert fald begrænset i, hvor meget man måske kan. Så der er også en vigtig pointe der, at det her med at spotte, det kan gøre, at man egentlig kan rykke det her styrketræning yderligere, hvis man får den hjælp, der er nødvendig. Ikke kun sikkerhedsmæssigt, men også simpelthen bare for at kunne få nogle af tingene op, hvis man har nogle øvelser, der kræver det. Ja. Yes, vi går lidt videre. Det var sådan lidt sæsonen, indtil vi nåede coronatiderne her. Det er lidt en afhængig af, hvordan vi nu kan få passet ind i sæsonplanen. Og som I også ruder med derude selvfølgelig, jamen, så er det lidt at få de her perioder til at gå op. Og det ligger på sådan en 3-4 uger af forskellige perioder, hvordan vi lige kan få flettet det ind. I starten af sæsonen, der prioriterede de rigtig meget styrketræning. De lavede alle sammen 4 gange om ugen. Så de svømmede om morgenen, mandag til lørdag, og så eftermiddag, mandag, tirsdag, torsdag, fredag, der styrketrænede de og svømmede ikke. Så på den måde så fik vi egentlig, kan man sige, fået højt niveauet styrketræningsmæssigt, og gav det plads til at og de kunne udvikle det, vi gerne ville have det, og ligesom lave en base, som vi egentlig kunne bruge og af resten af året. Og så kører de ellers dernede af hypotrofi, maksimal styrke over til powerøvelser, altså vi kører færre reps, og går måske over med også at lave de her powerøvelser, det er måske med medicinbold og hop, det laver vi hele året, men det går bliver i større grad, at vi laver de ting. Styrkemæssigt, altså vægtøvelser, kan vi også godt, når vi nu nærmer os topningen, gå mere over og lave, kan man sige, eksplosive, sådan så vi ikke kun arbejder neuralt med noget tungt, men også vi tager noget vægt af, så vi arbejder hurtigt. Og det er lidt afhængigt af personen og individet, hvordan vi lige gør det, men det er sådan cirka det vi arbejder indenfor. Må jeg sætte spørgsmål igen? Ja. Hvad hedder det? Jeg synes, det ser godt ud, især hvis de er kortdistancesvømmere. Men jeg undrer mig bare over igen, om det her vil være den rigtige sæsonplan også, hvis man har en langdistancesvømmer for eksempel. Bør det køre de samme indhold i forhold til så meget fokus på maksimal styrke, power?
hvis du skal ud og svømme 15 fri, eller ja, bare lang crawl? Det kommer jo an på, hvad målet er for vedkommende inde i styrkelokalet. Ja, men er vi ikke enige om, at de alle sammen har primært mål inde i vandet? Jo, men styrkelokalet, det er jo sådan et middel til et eller andet, vi måske kan bruge inde i. Så hvis fokus er på, jamen han skal blive stærkere, jamen, ja, så er det måske netop at køre noget, der egentlig øger vores styrke. Hvis han skal blive mere, kan man sige, udholdenheden, altså styrkeudholden, så kan det godt være, at det er en anden slags form, man bruger til det. I det her, ja, der rammer vi meget i, kan man sige, den lave ende af skalaen reps-mæssigt, men det er simpelthen fordi, vi har valgt at sige, jamen, de skal blive stærkere. Ja. Hvis man så siger, jamen, for den her langdistancesvømmer, vi behøver ikke rykke så meget sådan rent maksimalt styrkemæssigt på dig, men du skal kunne holde lidt mere i en eller anden, kan man sige, form for styrke, jamen, så er det måske mere den udholdenheden, man kører, altså længere reps, eller holder udholdenhed ugerne i længere tid, inden man rykker til noget kortere hypotrofi, kortere maksstyrke. Ja, fordi jeg tænker, det også kan vende tilbage til det, som Bo han egentlig spurgte om i går, i forhold til det her med, at man måske nogle gange kan gøre svømmere lidt tunge, hvis vi nu har kørt meget hypotrofi, øger muskelmassen, at så vil det jo måske være sværere at kunne svømme en længere distance, fordi I simpelthen bliver for tunge til at kunne køre i de 15 minutter, det nu vil tage. Ja, og så er det jo netop, at så skal man ligesom sige, okay, hvis målet har været, at de skulle tage på i muskelmasse, jamen så er det jo det, der er lykkes, men så skal man ændre strategi ind i styrkelokalet, for at netop at måske undgå det. Jeg har også nogle tanker omkring det, som Bo skrev i går, ja. Og nogle spørgsmål, bare generelt til jer også, som vi lige kan snakke om. Ja. Jeg tror, det kommer i den næste slide. Må jeg lige tilføje, at i forhold til det her, kan man sige, som Chris han spørger om og snakker om, at altså, når man... Altså, jeg har haft en del at gøre også med nogle triatleter, kan man sige, ikke? Og også før jeg startede med at coache triatleter, så vi er mange år tilbage, hvor altså nogle af de bedste udholdenhedsatleter i verden, altså vi taler om de bedste amerikanere og de bedste danskere, der er ligesom med i verdenstoppen på Kona, altså du ved en fuld Ironman, de havde alle sammen den teori og det udgangspunkt, at det galt om i styrke at blive så stærk som muligt. Ikke? Altså er det den generelle tanke, ligesom det også er for dig, Nikolaj, i den træning, du har af dine atleter på NCC, at ja, de skal være så stærke som muligt, men så skal trillingerne så samtidig også være så lette som muligt. Ikke? Altså de skal veje så lidt som muligt, fordi de skal jo løbe og flytte sig selv med tyngdekraften. Ja. Eller imod tyngdekraften, hvor at vi i svømning, der er tyngdekraften jo ikke den helt så slem, som den er for en løber, kan man sige. Vel? Så en svømmer kan godt meget mere. Men det bringer mig jo så hen til dem, som Chris spørger om, med den der langdistance svømmer. For eksempel Aslak også, og hvad hedder han, Anton Ørnskov Ibsen der. Altså de træner jo så meget i vandet, at det er begrænset, hvor stor en mulighed deres krop har for at overhovedet holde det og udvikle noget som helst hypertrofi, fordi deres fokus jo er så abnormt stor i vand. Kan I følge mig? Altså jo mere fokus du har på vandtræning, altså jo mere du svømmer, jo mindre kommer du til at tage på af din styrketræning, fordi din krop har simpelthen ikke overskud til det. Så derfor bringer det mig jo over i lidt det, som jeg lærte op til i går med, at det handler jo i sidste ende om at have en maksimal styrke, men den skal jo være neural. Altså det vil sige, den skal ligesom ligge i i banerne, kan man sige. Det skal jo være det skal være noget, du kan gøre, uden at være tung. Ja, ikke? Du skal jo virkelig... Virkelig, så giver det vel, også meget godt mening, at Nikolaj og dem, de kører med max power i en stor del af det, og ikke så meget hypertrofi. Altså, ja, hvis vi skal have maksimal styrke uden at have muskeltilvæksten, så giver det sgu da meget god mening at køre færre reps og tungere vægt. Ja. Og det giver så også sig selv netop, at i forhold til dig, Chris, at de der svømmer, der skal svømme længere, jamen,
de svømmer jo mange kilometer, og deres muskler bliver jo trænet i forhold til det, der hedder styrkeudholdenheden i vandet. Ja. Så det, vi har brug for at lave op på land, vil jo alle dage være bare at blive stærke, fordi udholdenheden, den kommer noget vand. Der er ingen grund til, så det kan trykke med nogle flere vand, og så... Ja, så styrkeudholdenheden, den er i hvert fald begrænset på land, kan man sige. Den er i hvert fald forbeholdt lige nu, den her måned, hvor vi ikke kan en skid, og måske desværre også længere end en måned. Ikke? Så der står vi jo ligesom og siger, okay, der kan vi køre styrkeudholdenhed, men der er det farligt så, at der kan vi risikere nu her, at vi ødelægger vores svømmer. Vi kan risikere, at dem, der normalt ikke laver særlig meget, eller får særlig meget hypertrofi, de får hypertrofi nu, fordi de ikke kan, altså deres krop lige pludselig kan udvikle sig. Det er jeg pisse bange for lige nu. At selvom de ikke kan køre rigtig styrke, men de kan køre strækker, de kan lave, altså jeg har jo hundredvis af øvelser, vi kan lave, der giver styrke effekt, uden at du har et vægtlokal, hvor du kan squatte 150 kilo, så kan du stadigvæk, altså du kan stadig finde et sted at lave hævning, og du kan stadigvæk lave partner og armstrækker, og du kan lave alt muligt, ikke? Ja. Og du kan sagtens risikere, at de tager noget muskelmasse på nu her. Og det er jeg lidt nervøs for. Ja, det er den der, kan man sige, det er to modrettede poler egentlig, man arbejder indenfor. Og de hæmmer lidt hinanden. Modarbejder. Ja, lige præcis. Ja. Men det kan egentlig godt være, at vi lige skal prøve at se, om vi kan køre den der. Det er det der med som du snakker om, Bo. Ja. Bliver man tung af styrketræning? Ikke også? Fordi hvis man... Jeg vil netop, som du netop siger også, at de hæmmer hinanden egentlig meget, når vi nu er i gang, rigtig i gang med at svømme og styrketræne. Så bliver man tung af styrketræningen. Det vil sige, jamen, har vi egentlig målt, at vi tager mere muskelmasse på? Eller er det mere sådan en følelse, man har? For jeg hører den også tit. Jeg føler mig tung i den her periode. Men er det mere måske også bare sådan en følelse af træthed, som sådan er sket over, fordi nu laver vi både styrketræning og svømmetræning og dryland og hvad man ellers har, og man skruer på alle knapper på én gang. At det giver en fornemmelse i vandet, som er ubehagelig, som ikke er så rigtig. Man er også mere træt, så som du også skrev i spørgsmålet, at det teknisk også ser dårligere ud. Ja. Fordi man egentlig bare er generelt træt. Er det så det, som er årsagen til, at man føler sig tung i vandet, og det måske ikke er styrketræning i sig selv? Jeg ved ikke, det var bare nogle tanker. Altså, hvad har I af erfaring derude? Er det ikke typisk i den periode? Hvad for noget? Ja, jeg kunne sige en hel masse, men prøv at sige noget i andre. Ja. Bo, du kan godt lide at snakke, jo. Jamen altså, jeg synes jo ikke, at hvis man sådan kører det her fra noget hypotrofi over i noget mere powermæssigt træning, noget AFD-styrketræning, så er det ikke min opfattelse, at svømmerne bliver store på den måde. Altså, det er jo de færreste svømmer, vi ser også bare internationalt, som ligner sådan nogle bodybuilder-brød, jo, ikke? Netop også fordi, at der ligger så meget fokus i vandet, så jeg er der også meget over i den der med, at min styrketræning, det handler primært om at bygge en base op tidligt på sæsonen, og så simpelthen powertræning, for at de ikke bare bliver kæmpe store. Altså, det er jo ikke et fitnesscenter, jeg driver ned i svømmeklubben. Nej, men jeg vil også tilføje, altså jeg vil ikke være bange for at køre i hypotrofiområdet, hvis man nu føler for det, fordi det er sjældent, at de bliver nogle ordentlige bøffer af det her. Men det kan godt være, at der er nogen, der føler, at de er meget hæmmet af det, men det er jo så den her måske hele spektret, vi er ude i med alt det træning, vi laver, fordi det netop er måske en tung periode, man netop kører hypertrofien rent svømmemæssigt også. Vi kørte meget hypertrofi på film for et par år siden, og altså sådan igennem en meget, meget, meget lang periode på
3,5-4 måneder, men altså, jeg vil sige, at men sammen vi gik fra det der hypertrofitræning igen, så gik der ikke mere end en halvanden måned, så var han så nede på den vægt, han havde før igen. Så sådan, altså den erfaring, vi har i farmen med det, det er meget, at hypertrofi er meget godt, men der går ikke ret lang tid, så går de tilbage til deres normale vægt, altså, og der, hvor det ligesom er passende for dem, at de skal være. Og så tror jeg bare, det er derfor, vi har ligesom erfaring med, det er derfor, man skal bare bygge noget AFD-træning på dem, og så bare netop få den der muskelforce i dem i stedet for. Ja. Men var han blevet stærkere? Nej, han var blevet tungere. Ja, men ikke stærkere. Nej, det kom jo først bagefter, dengang vi så gav ham det der AFD-træning, ikke? Så fik han virkelig noget power i det. Ja. Fordi det er jo den der AFD, der er afgørende, ikke? Jo. Og man kan jo også sige, at der er nogen, der måske adapterer nemmere eller bedre på det her hypotrofiområde, og så må man individuelt måske også, kan man sige, justere i forhold til det. Så man kan egentlig køre mange over en bred kamp, men der vil altid være nogen, man måske skal tage lidt ud før i noget af det her. Jeg har også lige et par andre sådan, kommentarer og spørgsmål. Altså netop, at det kan jo være netop af en eller anden, hvis det er det her træthed, jamen, og man arbejder i styrke og i svømning, jamen, og man svømmer lidt dårligt, det giver typisk noget frustration hos en svømmer, måske også hos en træner, men kan det ikke være acceptabelt, at man har nogle dårlige svømmeperioder, eller er det fordi, man skal skabe mere plads til det ene eller det andet, for at man netop får det her overskud? Hvad har I af erfaringer derude med det? Og undskyld, vil du ikke lige gentage, jeg sagde lige, at jeg skrev nogle noter. Jeg hørte overhovedet ikke efter. Nej, Chris, kom nu. Jeg kan ikke multitaske jo. Var der lige et billede af en flot dame eller et eller andet? Nej, dog ikke. Der er kun mænd her på min skærm lige nu. Desværre. Så må du lægge den mobiltelefon. Der var kommet nøgne igennem lokalet. Jamen, det står der egentlig. Altså, det er jo mere bare, at man ikke skal acceptere, at der er dårlige svømmeperioder, hvis man nu arbejder meget inde i styrkelokalet, som måske i en hård periode typisk vil være en hypotrofi eller udholdenhed, hvor man egentlig bliver presset træthedsmæssigt. Eller om man også måske så bare skal skabe noget mere plads til det undervejs, om det er styrke eller svømning. Det er jo mere... også ude i klubberne, Nikolaj. Også ude i klubberne. Vi har jo typisk at gøre med svømmer, der har noget skole i rimelig omfang, eller noget af den stil, ikke, der gør, at svømning og styrke bliver nødt til at ligge efter hinanden. Ikke? Enten styrke svøm, eller svøm styrke. Og vi har ofte en situation, hvor vi vælger at køre styrke svøm i den rækkefølge, og der går der i hvert fald 1.000-2.000 meter, før de kan svømme, når de så kommer i vandet. Mm. Og det kan man diskutere, om de 2.000 meter er spildt, eller hvad de er. Altså det er jo altid tid, der er i sidste ende begrænsning for de unge mennesker, synes jeg. Ja, der er helt sikkert nogle praktiske forhold, som gør, at det bliver man nødt til. Og jeres måde med at køre styrke først, hvis man vil trigger noget styrkemæssigt, jamen så er det helt sikkert den rigtige måde frem for at gøre det bagefter. Så det er i hvert fald min anbefaling. Og jeg vil også sige, at altså det man så ligger i svømningen bagefter, det skal man også overveje, hvad man gør. Er det noget, hvor man egentlig også presser systemet der? Fordi så arbejder vi igen imod hinanden. De komponenter, der nu er udviklet styrketræningsmæssigt, så hæmmer vi det lidt med nogle komponenter, vi prøver at udvikle svømmemæssigt, pulsmæssigt. Ja. At du netop skal køre restitution og kort kreatin sprint, kan man sige. Du kun kører de to, altså A1 og SB, kan man sige. Det er nærmest det eneste, man kan lave, efter man har styrketrænet. Ja, eller vælge at sige, at man kører skills der. Altså, det kunne være arbejde med... fart eller vending eller streamline eller hvad det nu kunne være, ja. Som måske ikke er så krævende muskulært. Men altså, helt klart anbefaling, styrketræning før svømning, hvis man skal gøre det en af delene.
hvis vi skal komme lidt ind på det, du egentlig spurgte om, omkring det her med at acceptere de her dårlige svømmeperioder, så vil jeg sige, jeg har ikke brugt sådan, altså de tilfælde, hvor jeg har haft noget, hvor jeg kunne bruge det her, det har jo for eksempel været i skadesperioder, hvis der er nogen, der har svært ved at stå for volumen i vandet, så har det faktisk været meget gavnligt for dem, og motivationsmæssigt det her med, at vandtræningen bliver en mere overskuelig tidsperiode for dem, og de så kommer ud og laver noget andet styrketræningsmæssigt, skadesforbyggelsesmæssigt i stedet for, fordi det går hen og bliver sådan en demotiveringsfaktor, det der med, når man er skadet, og man hele tiden rammer den der barriere, hvor man ikke gennemfører det, man skal. Der har jeg da set gode effekter, det der med, at man siger, jamen, du må maks svømme en time, og så skal du bruge en time på noget cardio eller noget styrketræning, og hvordan man kan sætte det op ved siden af. Der synes jeg, at det kan have en god effekt, også motivationsmæssigt for svømmerne, så man ikke knækker dem. Så har jeg en gang, da jeg var i Hvidovre, været så heldig at have en gruppe af nogle meget gamle drenge, som havde arbejdet ved siden af og sådan noget der. Der vil jeg sige, der gav det ekstremt god mening, det her med, at de jo ikke kunne passe morgentræning på grund af deres arbejdssituation, så der havde de nogle programmer, så de kørte mere styrketræning, men som deres morgentræningspas tog på arbejde, og så deltog de i vores aften- og eftermiddagstræninger som deres vandpas. Og det gjorde faktisk, at vi havde dem kørende i 2-3 år på ret højt niveau, selvom de jo egentlig var der, hvor de fleste svømmer normalt vil stoppe. Så på den måde kunne vi også bruge det til at holde dem kørende i sporten, uden at det blev, hvad skal man sige, uambitiøst. Mm. Rigtig godt eksempel der. Og jeg tror også, med de var sikkert nogle sprintertyper, de der drenge, var de ikke? To af dem var. Den ene var egentlig en 200 bryster, en 400 mætlesvømmer, men han accepterede at gå med på præmissen om, at det kunne han jo selvfølgelig ikke blive ved med, hvis vi skulle køre det på den måde. Så han gik over i 50-100 bryst og 100 mætle i stedet for, ikke? Og så prøvede at satse på det. Og det gav ham egentlig en kæmpe motivationsfaktor, det der med i en alder af 25, lige pludselig skulle udfordre sig selv på noget nyt i forhold til, hvad han havde været vant til. Mm, ja. Og det er jo nok også netop, jo kortere distance man svømmer, jamen så kan man godt nå langt ved egentlig at svømme mindre, og så egentlig også øge volumen ind i styrketræningsmæssigt. Så ja, det ligger meget godt op af, hvad man egentlig kunne og burde. Så er det andet også det her med, at det kunne egentlig godt være, at man egentlig tog på, og man egentlig både blev måske lidt mere muskuløs, men det kunne også være, at man netop blev strammere rundt omkring nogle led, for eksempel skuldrene. Og jeg har da haft nogen, som mobiliteten omkring skuldrene er meget skidt, og det har I vel også. Så det kan vel egentlig også godt være, at... Hvem er det, der bruger boremaskinen? Jamen, det er jo så lige i dag, jeg har den der vandskade der, så det er faktisk ikke engang. Det er en borehammer, der er ved at smadre gulv ned, og det er 20 meter fra, hvor vi sidder. Kan du ikke slå mikrofonen, mens... Jeg skal lige gøre et eller andet, lige fjerne min mikrofon. Ja. Jeg slår min lyd fra. Ja, tak. Perfekt. Nej, mere om det her er, at man egentlig har udviklet noget styrketræningsmæssigt, og det så gør, at man egentlig kropsmæssigt en lille smule ændrer nogle ting, og derved så også ændrer på teknikken i vandet, ligesom Bo skrev om i går, at det ændrer nogle ting i vandet, men at det måske også bare nogle gange kan være mobiliteten, fordi man bliver lidt stram, fordi man netop laver nogle ting, eller har øget noget i styrkelokalet. Så kunne man måske argumentere for, at i stedet for så at bruge de første 2 kilometer på at lære at svømme igen, så kunne man måske bruge, det ved jeg ikke, en halv time på noget yoga eller mobilitetsøvelser, før man hopper i vandet. Stretch. Ja, stretch. Altså, jeg havde en svømmer, der var noget ældre på et tidspunkt. Majs, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske ham, men sådan en fra Letland, ja. Og sprinter. Han trænede kun 4 pas i vandet og styrketrænede 8 gange. Han stretchede minimum 45 minutter om dagen. Ja. Det var faktisk næsten det, han brugte mest tid på, at stå der alle timerne sammen i lunen. Ja. Og han sagde, uden det, der kunne han ikke det der overhovedet. Nej. Og det er jo netop, det er jo bare for os at komme ind på det, det er netop måske også en måde at komme udenom det der med at, lad os sige, blive tung i vandet. Mm. Og måske ikke kunne gøre det, man måske teknisk har kunnet, men fordi man egentlig ændrer
nogle strukturer i kroppen, jamen så kan det være en måde at komme tilbage og holde teknikken. Så, ja. så det kunne jo være, som Christian sagde, så kunne det jo være en meget god pointe, det der, i stedet for at vi skal ned og svømme de der kilometer i vandet bagefter, så er det måske en god strategi at gøre noget stretch eller yoga, eller hvad der nu var godt, i stedet for. Specielt, hvis man synes, det er et issue eller et problem, så ja, helt sikkert. Og jeg vil helt klart også det der med i vandet, jamen altså tænke over, hvad er det, vi laver i vandet lige efter? Så vi netop ikke skal svømme de her 4 eller 6 kilometer, der skal være de her intensitetszoner, og jeg ved ikke hvad. Jeg kan også, Nikolaj, sige, drills, det er meget tilhænger af, at man måske havde fokus på nogle drills-øvelser, i stedet for, som måske ikke krævede så meget andet end egentlig fokus. Jamen lige præcis. Så det handler jo netop om, hvor vil man lave en indsats hen, og hvor får man det ud af det, man gerne vil have. Præcis. Og så igen, tror jeg også... Jeg skal telefonen til et øjeblik, og det er fordi, at i forhold til det her, så havde til Danmark i hvert fald, specielt med Jakob Iversen, da han var inde over landsholdet, en holdning omkring, at mobilitet og styrketræning i samme sætning ikke rigtig fungerede, fordi at det modarbejdede lidt hinanden, kan man sige. At det, du lige havde, løftet tungt, og så du begyndte at lave udspænding bagefter, så var det ikke så godt. Har I nogle nye holdninger til det, Nikolaj? Ja, men altså jeg kører faktisk, at foam roll eller noget udspænding af specifikke områder, som de har problemer med efter styrke. Det gør jeg faktisk. Og der er nogen, der typisk har det med skuldrene, har svært ved at, og det er Tobias Bjerg kan have svært ved det, Markus Krøyer, så de laver nogle, kan man sige, skulderøvelser for at åbne op, og det er både for praktiske årsager. Tobias, han er ikke så god til at planlægge sin dag, så det bliver nødt til at blive, jamen, nu gør vi det her, nu har du tid her, så du får gjort det. Du har ret, det kan godt arbejde lidt mod hinanden, men der er også, jeg vil ikke sige, det har så stor negativ effekt, at man ikke kan gøre det. Yes. Så smider jeg bomben, så burde man bare styrketræne, og så lad være med at lave mere den dag. En drop svømning. Det. Hvis man er god nok, så kan man med det. Ja. Men det kan vel også komme an på alder og sådan noget, Chris, tænker jeg. Ja, men altså, vi er jo meget fokuseret på, at vi altid skal svømme og svømme og svømme og lave en helvedes masse, men hvis styrketræning nu bare er træningspas for sig selv, og man sidder og siger, men man kan ikke rigtig svømme, og måske er mobilitet også en hæmmende faktor i forhold til udviklingen af sin styrketræning, så kunne det også godt være, så må vi bare nøjes med at styrketræne, eller vi må helt lade være med at styrketræne, så må vi bare svømme, ja. for at kunne fokusere på det hele, for vi er jo en meget tidskrævende sport, Og med de her unge mennesker, som så, altså de har jo, som Bo sagde, de har jo lange skoledage, og så har de lektier, og 10 gange træning om ugen, og det skal de få til at fungere det hele. Det kunne godt, det ved jeg ikke, det var bare en tanke, jeg lige tænker, men så bare, om det kunne være en idé, og jeg tror bare ikke, der er nogen, der tør at gøre det. jeg vil sige... Jeg vil sige, vi svømmer ikke 10 gange om ugen inden ved os. Nej. Og i den her periode, nu kan vi lige gå tilbage der. Og i den der opstartsperiode med 4 gange om ugen, der svømmer de kun 6 gange. Ja. Og så er der nogen, som styrketræner 2 gange, og andre styrker 3 gange. Og ja. Så ligger de sådan et eller andet fra 7-9 træningspas om ugen, afhængig af lidt, hvor på sæsonen vi er. Der er måske nogen, der kommer op på 10 i tidspunkter, men det er langt fra alle. Og fordi vi har valgt at prioritere det styrketræning, vi nu laver, så prioriterer vi det også i ugeplanen. Det vil sige, nu har vi en ugeplan her, hvor vi træner med en tirsdag og torsdag eftermiddag. Der er det kun styrketræning. Vi skal ikke svømme før eller efter. Ja. Og det tror jeg, man, hvis man vil rykke på styrke, det styrkemæssige, så er det rigtig godt givet ud, at man gør det for sig. Det er en træning for sig.
Så de, den, kan man sige, man kommer frisk, man er klar, og kan man sige, den regeneration, der sker bagefter, den bliver ikke forstyrret af, af andre ting, man nu laver ind i vandet, for eksempel. Mm. Ja, præcis. Så der er rigtig meget at hente ved det, og det tror jeg har givet en rigtig god effekt. Og det er jo netop om, hvad prioriterer vi? Og jeg har også selv været ude i Svømme Danmark, og det har også været lidt, at vi vil gerne det hele på én gang, og 100% det hele. Men altså, der er jo kun 24 timer i døgnet, vi skal også restituere, vi skal, altså, der er også nogle tider, restitutionstider, der gør, at man skal også lige komme som en pressemand 10 gange svømning indover, man styrketræner 2 eller 3 gange, man laver dryland næsten før hvert træningspas, jamen så presser vi systemet hele vejen rundt, og så er det sådan på den, lad os sige, udholdenhedsmæssige måde, en træthed, og derved så får vi måske ikke det fulde ud af styrketræningen. Jeg vil bare supplere med, at Lars i Hørsholm har lidt taget konsekvensen af det og kører meget færre vandpas, men til gengæld sørger for at holde sin styrkepas fri for at skulle træne i forbindelse med dem. Mm-hmm. Så de prøver i hvert fald. Han sagde i hvert fald, han var med i sidste uge, han sagde i hvert fald, de også nu, kan man sige, føler, at det har rykket rigtig meget styrkepasset på dem. Og den der, du snakker om det der med, når man bare træner og træner og træner det hele, det var meget noget, jeg oplevede i Sigma, hvor vi jo altså stort set konsekvent kørte 10 pas for alle, 3 styrkepas og 4 dryland i alle uger stort set. Og i hvert fald i perioder, så oplevede jeg, at det bare blev til sådan en generel træthed, og de i virkeligheden ikke kunne restituere fra noget af det. Så begyndte jeg at skære ned. Ja, det handler i bund og grund netop også om, jamen hvad er det også, vi ved styrkemæssigt. For er man træt, inden man kommer ind, så gør det måske ikke helt lige så meget, hvis man kører noget i en basisperiode, udholdenhed, den der, hvis det praktisk ikke kan lade sig gøre på andre måder, så betyder det måske ikke helt lige så meget. Men specielt, når vi nu når over i maksimal styrke og power og den dur, jamen så skal man altså være frisk og klar for at få det fulde udbytte ud af det. Det er ikke, fordi man ikke kan lave det, men man kan bare ikke presse systemet lige så meget, og derved få lige så meget ud af det. Så det handler om prioritering i det her. Ja. Og jeg har også, kan man sige, nu det der med, hvis det ikke praktisk kan lade sig gøre andre måder, end at styrketræne, før man svømmer, jamen, svømmerne skal i hvert fald være klar over, hvad det er, det giver dem, og hvad man lægger i det der svømning bagefter. For jeg har hørt svømmere, som de stod så godt nok selv for styrketræning og var selv inde i lokalet, men de skulle ind og svømme hårdt bagefter. Altså det vil sige, at man havde måske ikke lige overvejet, altså tænkt over, hvad det var, man lagde i svømningen. Men de vidste, at de skulle ind og svømme hårdt, og de vidste, at de blev målt derinde. Så det er faktisk ud i, at de ikke lavede styrketræning. De lavede måske en enkelt øvelse eller to, men de ville ikke være for trætte, til de kom ind og svømmede. Og så opnår vi jo ikke, kan man sige, det vi egentlig gerne vil. Så i bund og grund, så handler det om prioriteringer, hvad man gerne vil, og ikke ved det hele på én gang. Og hvis man synes, jamen det er vandtræning, at der er det optimale her, jamen så kører der ned på 1 eller 2 gange styrke om ugen, og så øger volumen i det, I nu kan i svømmemæssigt. Men så bare ikke forvent, at styrketræning, at det peaker, men måske bare, at det højt har et niveau. Og omvendt, jamen altså, vil man have styrketræningen piker, jamen så må vi også prioritere den og lægge svømningen udenom det. I hvert fald min anbefaling herfra. Var der mere der? Ja. Det har vi snakket om, det der. Yes. Vi kører lidt videre. Det var i forhold til Bo, der også skrev, hvor man også ligger dryland og de her ting. Altså, det er ikke så vigtigt, hvor man ligger det i forhold til det andet. Måske bare ikke lige op og styrke og efter styrke, men før svømning og efter svømning, det kan man godt lave. Det er mere det udholdenhedsmæssige, man laver. Hvis man laver noget mere power-relateret, vil også lægge det før svømning.
der var lidt flere af de her ting. Det var måske mere, hvis man føler, at der er nogen, der reagerer ret voldsomt på det her styrketræning, og man kan måle, at de bliver får mere muskelmasse, jamen så netop som Carsten siger, jamen så kan man måske også bare sige, at vi kører mindre hypertrofiperioder, og så egentlig måske en længere maksimal styrkeperiode neuralt for at undgå gå det. Ellers mere sådan til det styrketræningsrelaterede. Hvor længe er din træningsplads i styrkelokalet? Kunne du se på den ugeplan, der stod 14:30-16:30? Er det to forskellige punkter? Eller? Ja, de har to tidspunkter, de egentlig kan komme ind på. Det gør både, at altså, det vil sige, så har de to timer, hvis de egentlig føder dem lidt. Men det tager en time og kvarter og halvanden time max. Ja. Afhængig af, hvilken periode vi er i. Og er vi egentlig i nær, hvad hedder det, topning, jamen, så er vi jo også på endnu kortere tid. Okay. Men vi har to tidspunkter, og nogle kommer også lidt drypvis, men altså det giver i hvert fald mig en mulighed for, at jeg kan, der er færre samtidig, og jeg kan være ved dem mere. Kører I sådan noget på starttider i forhold til pauser i styrke, eller har I bare et program, og det skal de gennemføre? De kører et program, men der står også pauser i og sådan noget, men det er ikke tider på selve øvelsen, men det er tider på pausen. Er det noget, du går meget op i, at de overholder den pause, så hverken for langt eller for kort? Ja, altså, jo. Altså, jeg vil sige, specielt om nu kører maksimalt styrke, så skal de ikke bare jappe det hurtigt igennem, så skal de altså have noget pause. Det er primært der, jeg gør det. Okay. Yes. Ellers så har vi noget dryland inde på kanten. Ikke lige gå så meget i dybden med det her, men altså det er jo, der er jo en milliard øvelser, man kan lave, og vi gør det to gange om ugen. Bruger en 25-30 minutter på det. Det er et opvarmning, hvor jeg trigger dem lidt med noget balance, mobilitet, koordination, den dur, for at udfordre dem lidt. Og så kører vi nogle øvelser, mave, ryg, ben, et eller andet tværgående, men også nogle gange selvfølgelig med balance og koordineringsmæssigt. Vi kører det ikke specielt specifikt til, at det lige ligner en vandøvelse, eller noget, vi bruger i vandet. Nogle af øvelserne kan godt gøre det, men det er ikke noget, jeg virkelig sådan laver hele sessions for en rygcrawl og lige skal lave det her. Jeg tror meget på en generel core stabilitet af en eller anden vis styrke, jamen så kan man med træneren, svømmetræneren også få overført det til vandet, så vi bruger ikke så meget energi på, at det lige skal ligne noget i vand. For motivationens skyld så kan man godt gøre det, og for at trigger dem og inspirere dem og sådan noget, det, så man skal slet ikke lade være med det. Det er slet ikke det. Arbejdstyper selvfølgelig statisk, dynamisk, noget eksplosivitet. Jo nærmere vi kommer på noget topning, så er det mere fokus på det. Reaktioner også, altså det at lyde på eller reagere på en lyd eller på en bevægelse for eksempel også. Udstyr, egen krop, medicinbolde, elastikker, plinte, hvad vi nu har muligheder arbejder inden for, og så arbejder afhængig af hvor vi er i sæsonen, et eller andet sted 30 sekunder til 2 minutter af nogle øvelser, og ikke typisk mere, og det er slet ikke hver gang vi når på 2 minutter at lave noget, men så er det sådan en kombiøvelse, hvor vi går fra den ene til den anden øvelse, måske blandet med noget balance, at vi arbejder. Så det er sådan det, vi rokerer omkring. Og når vi nu når en topning, jamen, så er det jo også meget mindre, vi bruger på deciderede øvelser, men måske mere på noget mobilitet eller koordination i en opvarmning, og så er det nu en kortere tid på nogle deciderede øvelser, men som er mere
powermæssige og eksplosive. Hvad er jeres erfaring derude med core landtræning? Specifikt det her sådan core-mæssige. Bruger I meget mere tid eller mindre, eller hvad? Altså lige nu, så vi kører faktisk ikke særlig meget dryland lige for tiden, og det er fordi, vi har valgt at putte, altså at bare i forhold til vores styrketræningspas, der har vi automatisk også nogle core-øvelser lagt ind, som er en del af vores, ja, lidt det her dryland-type træning. Chris, nu når du ser lige for tiden. Ja. jeg er lige startet. vi bruger ikke det der, vi har lavet ud på land lige i øjeblikket. Nej, men hvad hedder det? Vi har så sindssygt mange svømmere, at vi har faktisk mere sådan en pladsproblem, at vi kan ikke. Jeg synes det er svært at køre 35 svømmere dryland på en gang i en svømmehal, hvor der også er undervisningshold ved siden af og en offentlig del af svømmehallen, som skal have anaerobic samtidig. Så vi kører primært vores styrketræning, og så putter vi drylanden ligesom ind i det program. Jeg er udmærket, fordi der er netop noget praktisk, der gør, at det, vi ville måske godt, men det kan ikke lade sig gøre. Og jeg vil også så sige, jamen altså, nogle af altså, squat og dødløft, der er altså også rigtig meget core i det, så man får altså også meget bare det, den styrketræning, man laver. Så det behøves jo ikke at være specielt meget, eller man kan gøre det i en kombination med styrketræning. Ja. Ja. Godt. Så går vi sgu bare videre. Vi har også sådan noget decideret skuldertræning med miniband og terrorbands, som vi laver 2 gange om ugen. Det er så også for sig. Vi kører core stabilitet onsdag lørdag, og så tirsdag torsdag kører vi det her sådan skuldertræning. Det er en fysioterapeut, der kommer ind og laver det, og det er egentlig mest bare det her med, jamen altså, ud af rotation, nogle små, aktiverer de små muskler rundt omkring skulderbladet og skulderen af forskellige art. Og mere er der egentlig ikke det andet, at vi går ud fra, at det kan ligesom holde de småskavanker ud over det styrketræning, vi laver, holde de her småskavanker lidt mere i nede. Jeres erfaringer derude med noget elastiktræning? Det laver vi primært som opvarmning, inden de hopper ned i vandet. Hvor hvert pas, eller? Ja, de fleste, det sidste punkt, du har med det der, de sidste 5-10 minutter, har de selv nogle øvelser. Ja. Og der er mange af vores, de har nogle specifikke øvelser, som de gerne vil lave, inden de hopper i. Så vi plejer at bruge de der 10-15 minutter før morgentræninger, før de hopper i vandet og laver det. Og det er sgu også rigtig godt, så de netop også, altså det er ikke noget styret af dig, vel? Nej, det er faktisk noget, de selv styrer. Ja, og det er jo også skide godt. Og det kan man sige, fører også over til denne her med, at hvis vi tager det nederste punkt her, at de har noget individual dryland, hvor at, jamen, svømmerne er selv ansvarlige for det her. Nu i forhold til vores, så er det mere flat ind i deres schema. Men jeg synes, det er rigtig godt, at man netop giver dem noget ansvar. Jamen, du er selv herover, hvordan din svømmekarriere udfolder sig. Men her er nogle redskaber, og her kan du køre det her. Men netop det der med, at man behøves ikke altid være over dem. Det burde man nok med nogen, men ja, det er rigtigt, og det er slet ikke det er rigtig godt, men denne her, kan man sige, at tage ansvar for sin egen udvikling og læring og de her ting, den bliver lidt taget fra dem, hvis man altid styrer dem. Og jeg vil sige, jamen, i svømningen der skal man jo styre dem, fordi man typisk har mange, og der skal være en vis orden, for at det kan fungere med man er et vist antal på banen, og de her ting og sager, men det bliver bare rigtig meget trænerstyret. Så den dag, hvor træneren ikke står der, eller man, så står der, kan de i hvert fald, hvad jeg har set før, stå og være usikker på, hvad skal de egentlig, og hvad burde de gøre, og de her ting og sager.
Så jeg synes, det er fint, der hvor man kan flette det ind, så gør man ansvarlig for noget af deres egen træning. Det er rigtig godt. Ja. Ja, altså i forhold til at lave de her skulderting, før man hopper i, er det altid smart, eller risikerer man at udtrætte nogle af de her små muskler, før man egentlig skal ned og lave det, som er arbejdet for det, vi skal? Ja, jeg synes, at det er en god idé. Det er både for at, kan man sige, ligesom lave en opvarmning til vandet, men også bare for, at musklerne ikke udtrætte, inden man så laver de her øvelser. Og så kan det, altså på den anden vej rundt, fordi når vi nu svømmer, så er det typisk, at de store muskelgrupper, hvor når de begynder at blive trætte, så kommer de små, men har vi ligesom at tage dem inden og arbejde lidt med dem, så tror jeg, vi får en bedre effekt af det her. Men bare det her med skulderopvarmning, inden vi begynder at hoppe i, hvor belastningen er, så det større, det tror jeg bare er rigtig godt generelt. Okay. Ja, det skal heller ikke forstås, at vi laver det der som en træningspas før hver evig eneste svømmetræning. Det er de der 10 minutter, hvor de selv laver deres elastikøvelser. Så jeg vil kalde det for opvarmning, og ikke som en træning som sådan, altså en dryland-træning. Ja. Okay. Nej, men jeg tror da også, vi er enige om, jamen, altså elastikøvelsen, det er ikke til sådan noget total udmattelse af den her dur, men det handler lidt om, at man får aktiveret nogle muskler og muskelgrupper, som man ellers ikke egentlig får for aktiveret, fordi der er nogle andre større, der tager over, men de skal også aktiveres for netop, at vi kan holde ledene på plads. Yes. Jepper. Ellers så har vi nogle styrketest, vi laver. Vi kører det cirka 5 gange om året. Eller skulle vi have gjort her i den her sæson. Det er ikke blevet helt til det. Men vi har nogle hopøvelser. Vi laver det på en kraftplatform, hvor vi laver noget counter movement jump og noget squat jump. Og der får vi noget power, altså nogle watt per kilo, vi fyrer af. Og det er faktisk det, vi er mest interesseret i. Så får vi også den tid, de er egentlig om at generere den her power. Og så får vi også noget hoppehøjde. Poweren, det siger noget om, hvor stærke de egentlig er, hvor meget kraft de egentlig kan fyre af. Og tiden, det er sådan lidt den strategi, de bruger på egentlig at komme op af. Og så hoppehøjden er selvfølgelig et output af de to ting. Og det vi egentlig bruger det på, det vil se, har vi en forsigtig stigning fra gang til gang? Altså kan de fyre mere af? For kan de fyre mere af, så kan de højst sandsynligt også springe lidt længere ud i bassinet til et startspring. Og det vil også komme længere og have en hurtigere start. Den her tid, time to take off, som det der TTTO står for, jamen det er, hvor lang tid de bruger på at fyre den af. Og der er nogen, der har, kan man sige, bruger længere tid end andre, det vil sige, den strategi, man nu fyrer det af på. Den en som Tobias Bjerg, han er meget eksplosiv, og kan altså fyre den ret hurtigt af, og kan også hoppe sindssygt højt. Og så er der nogle andre, som måske har en langsommere strategi til det, ubevidst måske også. Og så kan man gå ind og se, okay, skal man arbejde mere med noget, kan man sige, eksplosiv hop for at trigger den her del for at blive hurtigere og bedre. Har du nogle resultater sådan på det der, nogle af de tests, jeg laver? Ja, det har jeg jo, men jeg kan jo simpelthen ikke huske det, så skal jeg ind og finde det. Det er bare jo. Hvad? Nej, det er bare i orden. Det var bare, hvis du lige havde sådan... Ja. Har I platform derude, eller ja, har I ikke? Jeg skulle lige til at spørge, om vi havde sådan en platform, som vi selv kunne lave testene for, ellers så er resultaterne jo ret irrelevante, kan man sige. Men man kan i hvert fald, det man så typisk gør derude, det er sådan en hoppehøjde. Der kan man så bare følge en udvikling, men man ved ikke lige helt præcis, hvordan det, de får hoppet så højt, men man kan i hvert fald sige, okay, I hopper højere. Og så er vi i den rigtige retning for en udvikling. Så det kan man sagtens bruge derude, og det vil jeg anbefale, hvis I vil lave styrketest. Styrketest skal man jo ikke bare lave for at lave det, men man skal netop have et øje for det. Så ligesom I laver nogle tests ind i vandet, så er det også med øje for et eller andet. Så hvis man mener, at det har en værdi, så kan man jo lave det. Ja. Så kører vi også noget core styrke.
Vi har sådan en, altså de står op, og så har de sådan en rem foran brystet, og så er det hægtet på sådan en måler, som egentlig kan måle, hvor meget man trækker med, hvor mange kilo man egentlig trækker med. Så de skal egentlig prøve at bukke sig forover så kraftigt som muligt, og der rykker de sig måske maks 5-10 cm, så giver det sådan et træk. Og det gør de så også for ryggen. Og det vi egentlig bruger det til, det er mest bare for at se, om der er noget, altså hvor stærkt de er. De skulle gerne være, det de kunne trække der, det skal gerne simulere, det er cirka det, de vejer. Og er de over det, så er de sådan okay stærke, og så behøves vi egentlig ikke at bekymre os så meget om det, og gøre mere effort ud af det. Er der sådan en stor forskel mellem forside og bagside, jamen, så kan det godt være, at vi skal gøre noget der, specielt hvis den ene er under det, vi egentlig gerne vil have, at den er. Det har jeg typisk ikke derude, men altså jeg tror godt, man kan lave sådan en ud af, I ved, sådan en, man løfter, og så hænger man noget i, som så måler, hvor mange kilo der er. Det kan man godt være, at man kan lave sådan noget ud af det, hvis man vil arbejde med det. Men ellers så, jeg ved, man har lavet, så står man i planke i et eller andet vist antal minutter og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget det siger om, hvor stærk man er og de her ting og sager, men det kan i hvert fald sige noget om den udholdenhed, man nu har i koren. Og jeg vil sige, man behøver ikke stå længere end 2 minutter, og det kan man ret nemt, så er man okay stillet. Så man behøver ikke gøre så meget ud af det, hvis man ikke lige har mulighederne. Mm. Så laver vi noget overkropsstyrke. Vi har noget bænkpres og bænktræk, men vi har det på sådan en, kan man sige, det er en eksklusiv kontracentrisk måling, vi har. Vi har sådan en, på stangen, der sætter vi sådan en lille velcro-ting, hvor der så er en linje, eller en snor, som går ned i sådan en boks, sådan en linje af en encoder, som så kan måle, hvor hurtigt man trækker ud, som giver sådan et watt-tal. Pigerne skal så trække og presse 40 kilo, og drengene skal så presse og trække 60 kilo. Og der får vi så et watt-tal ud af det, netop hvor hurtigt de kan gøre det her. Så der kan du måle, om deres RFD er blevet bedre? Er det korrekt forstået? Ja, lige nu gør vi det egentlig ikke, men vi gør egentlig bare, hvad deres max output egentlig er. Mm. Men man kan sikkert godt det andet. Det gør vi ikke lige nu i hvert fald. Okay, så det er peak performance så, eller hvad? Ja, det er det. Ja, okay. Og det er jo også, skulle gerne afspejle egentlig, hvor stærke de er. For vi har også før kørt maksimale test i noget træk og pres i bænk. En 3 RM eller 5 RM. Men i nogle perioder, så... vi synes, vi havde nogle... de blev meget mærket af det. Hvis de nu var i en tung periode, også svømmemæssigt og alt muligt andet træning, jamen så var der lidt for stor risiko for nogle småskavanker, så vi gik egentlig væk fra det. Vi havde også prøvet på kraftplatformen, der kunne man sætte sådan bænkstativ op, sådan som egentlig skulle trykke på stangen, men presse sig selv ned i platformen, for netop at det kunne give nogle præcise målinger på, hvor isometrisk og statisk stærk man egentlig var. Men der var også nogle gener ved det, fordi de egentlig ødelagde håndledene og var meget mærket af det. Så vi gik egentlig over til de her, lad os sige, eksplosive øvelser. Så den her maksimale styrke, som vi så ikke har en test på, der kan jeg egentlig følge det mere, når vi nu laver vores styrkeprogrammer. Okay, i forhold til den forrige periode i den, altså i maksimal styrke, er vi så over det, vi lavede dengang. Så den måde, på den måde kan jeg egentlig følge dem i det. Giver det mening? Ja. Ja. Så derude vil jeg anbefale, at man gerne køre de her 3 og 5 reps, hvis man vil det. Men måske være ops på, om der er nogle gener ved det af mærkbar betydning. Eller også så lave om i det. Men jeg vil aldrig i de her bænk og... specielt bænkpres og squat og sådan noget, jamen køre 1 RM, altså aldrig. 3 eller 5 afhængig af det tekniske niveau og styrketræningserfaring, vil jeg sætte det på.
pull-up kan man godt køre en RM, og det gør vi også, netop fordi, at jamen, man skal hive sig selv op, og så sænke sig igen, og kan man ikke hive sig op, så går det sgu nok. Men skal man lave et pres, hvor man så ikke kan presse den op, så kan man måske lave noget skivang og skade ved det. Så hver gang vi har løftet noget, så gør det lidt lettere. Yes, hvad gør I derude, hvis nu har vi lige set, hvad det her er? Gør I noget test, eller gør I ikke noget, og hvad gør I, hvis I gør det? Jeg har før i tiden brugt en hoppetest. Jeg har ikke nogen platform, men det er bare simpelthen at stå op langs med en væg, og så tegne en lille streg med et stykke kridt, og så hopper du, og så skal du tegne igen så højt op som muligt, og så får de x antal forsøg, og så tager man så deres, jeg tror, jeg tog det bedste resultat, eller gennemsnitsresultat, eller et eller andet. For at se, om de fik udviklet noget power der. Så har jeg også lavet hævningstest om, hvor mange hævninger de kunne lave. Og så kommer de ret hurtigt op på 15 gentagelser. Og når de så kan det, så næste gang de laver testen, så skal de så lave det med 5 kilo mellem benene. Og hvis de gennemfører det, så 10 kilo osv. For at få de der mest basale muskelgrupper, tjekker dem, de også bliver stærkere. Mm. Så det er også for at følge en kurve, udvikler de så? Ja, lige præcis. Ja. Ja. Hvad alder var de i? Eller? Det var juniorsvømmer. Okay. Altså, jeg vil da gerne være så ærlig at sige, at jeg føler ikke, at jeg har hverken ekspertise eller overskud til at skulle lave et større testapparat på styrketræningen. Så det bliver meget simpelt på at følge deres udvikling, når vi kører de her periodiseringer af de forskellige ting med power og sådan noget, de igennem, og så se, udvikler de sig fra sidste periode, og det er simpelthen bare min rette linje. Fordi det er det, jeg føler, jeg kan magte at gøre, hvor jeg også synes, at jeg kan stå inden for, at kvaliteten af det, altså der ikke er nogen afvigelse i det, jeg gør, i forhold til, om de ligger det ene eller det andet sted. Ja, så det er simpelthen, jeg følger bare deres udvikling, og skriver ned, hvor meget de tager de forskellige øvelser igennem perioderne. Og det er jo netop, jeg synes også, det er rigtig godt, og en god pointe netop, at jamen altså, hvis man ikke har overskud, eller mulighederne måske også nogle gange også for at kunne lave det her, jamen så kan man altså også godt følge udviklingen bare ved det styrke, de laver. Og vil man ikke gøre mere ved det, jamen så er det jo fint nok, og så har man netop også taget et valg. Og jeg ved, ude som træner ude i klubberne, der er jo mange kasketter på. Altså både med svømmetræning, landtræning, styrketræning, møder med bestyrelse, svømmer og forældre og alle de her ting. Så det er også med, hvor ligger man krudtet henne. For hver gang man bruger tiden på noget, jamen så tager det egentlig måske noget krudt for noget andet. Så man skal jo også acceptere sine evner nogle gange og så sige, jamen, hvor er det, jeg giver det bedste og udvikle mine svømmer. Så jeg synes, det er god prioritet, det der, hvis man også føler, at det er ikke der, jeg kan gøre mit maks. Hvornår på sæsonen lægger du de der 5 tests? Jamen, vi har gjort det i starten af sæsonen, efter et par uger. Så gjorde vi det. Hvornår fanden var det? Det skal jeg lige se. Så gjorde vi det en gang til i efteråret. Øjeblik. Det var forkert. Ja. Så gjorde vi det lige efter EKM. Ja. Og så har vi gjort det i januar, sådan i slutningen af januar. Og så skulle vi gøre det her i april, og så en gang her i juni. Forventer du så, at deres resultater, de bør blive bedre for hver gang, eller har du det okay med, at de for eksempel er klart bedst lige efter EKM kontra slutningen af januar? Jamen lige pt, så er det egentlig gået sådan fremad stort set over hele linjen, med mindre de har skavanker. Det vil jeg egentlig ikke forvente altid, og specielt heller ikke efter et EKM, altså en topning, som de har. De kommer hjem, er trætte efter en uges træning. Det er egentlig et stykke tid siden, de har været i styrkelokalet. Måske en uge, eller måske 2 uger også.
plus at de motivationen er ikke så stor for egentlig at yde deres max. Så der er nogle komplikationer der, som egentlig gør, at det, men vi synes også, det var mere optimalt at holde det for sig, frem for at det var lige før, hvor at de måske er mere påvirkelige, både også mentalt, men det kunne også komme nogle komplikationer muskelmæssigt, så var det ikke det værd at gøre det før. Ja. Så der er nogle overvejelser i det, man lige skal gøre, hvor at man kan sige, at det mest optimale, det var, at man ikke havde et svømmestævn, men man peakede til testen. Men det er jo ikke det, vi egentlig gerne vil. Men vi prøver at sætte den, hvor det, kan man sige, giver mindst revase i forhold til svømningen og de svømmestævner. Men vi må også acceptere, at det måske ikke er det maksimale, de yder på den. Selvom de gør deres bedste, så er der bare nogle faktorer, der ikke gør det. Men hvis vi gør det hver gang, det samme tidspunkt, altså efter en topning, så giver det nogenlunde en sammenlignende grundlag, vil jeg sige. Ja. Okay. Yes. Jeg har egentlig ikke så meget mere i forhold til det her PowerPoint oplæg her. Så skal det være mere, hvis I har nogle spørgsmål eller kommentarer eller et eller andet, I roder med derude. Gider du at sende PowerPoint showet til os? Det skal jeg nok gøre, ja. Tak. Jeg har faktisk en ting, som jeg har gået og tænkt over igennem en periode, som jeg ikke kan finde ud af, om der er noget i eller ikke er noget i, men det er det her med, at vi snakker rigtig meget i svømning omkring, at hvis deres korestyrke er god, så kan de lave kraftoverførsel fra arme og ben og sådan nogle ting. Og der har jeg sådan gået og tænkt meget over, men vi må vel også have en begrænsning omkring vores hofter og vores skulder, stabilitet eller mangel på at kunne overføre styrken fra hænderne og så via skulderen over i kroppen og bringe den fremad. Er det noget, som der er lavet noget sådan forskning, undersøgelse på? Er der noget i det? Er det noget, man skal bruge tid og kræfter på, eller er det spild af tid? Altså tænker du på korttræning generelt? Nej, altså, jamen, jeg er ikke så meget kun korttræning, men det, der alle siger jo, at korttræning er vigtig for at kunne overføre kraften, men jeg tænker, vi har vel også nogle led, altså omkring vores skuldre og vores hofter især, hvor kraften fra armen og benene jo gerne skulle komme ud i vores svømning på en eller anden måde, så der må vi vel også kunne have et tab af kraft fra det, en svømmer eventuelt kan. Altså i det, jeg oplever nogle gange, så har man nogle svømmer, der er ekstremt stærke i styrkelokalet, men de formår ikke at få det over i vandet. Og der tænker jeg, kan det være, fordi de simpelthen er instabile i deres led, som gør, at de ikke kan kraftoverføre? Jeg har ikke, kan man sige, erfaring med, eller hvad hedder, fundet noget, som sådan decideret siger noget omkring det her. Så jeg kan ikke basere det på noget andet end måske mine tanker omkring det. Og jeg vil sige, der kan der godt være personer eller discipliner, som teknisk kan være udfordret ved det, men jeg vil sige, at styrketræningsmæssigt, så kan man komme langt ved de her ting, og så kan det godt være, at i styrkelokalet, de kan meget, og det kan de ikke overføre i vandet, jamen så kan det være, at jeg vil måske ikke sige, at de er for svage i de områder, men man kan måske arbejde mere og sige, at vi har et fokus på det tekniske i den næste periode, for netop at kunne overføre det. Ja. Men jeg tror ikke, nødvendigvis så tror jeg ikke så meget, at det bliver begrænset sådan styrkemæssigt i det. Nej, det er også bare, bare en tanke, jeg har haft, og jeg har ikke kunne finde noget på det, så jeg tænkte bare, at jeg vi spørger nu. Det kunne jo være, at du vidste et eller andet, jeg ikke vidste. Nej, men jeg tænker bare, at vi er lette i vandet. Selvfølgelig skal vi kunne bevæge os fremad, og der skaber det en vis modstand. Men det er meget mindre, end vi egentlig er på land. Så den kraft, vi nu har, den tænker jeg, den burde være rigelig derude. Men jeg vil også sige, at altså, føler man, at man har en, som er svært ved at overføre det her sådan teknisk, så er det jo ind med nogle drills, måske på land med elastikker, og også i vand selvfølgelig. Yes. Cool. Er der andre kommentarer? Dele med noget erfaring med et eller andet inden for det område?
tavshed over hele linjen. Ja. Men ellers så kan vi da bare slutte den her. Og så sige, det var super fedt, I var med, og jeg tror også, det er rigtig fedt, at I deler de erfaringer, jeg nu har. Og det skal I sgu også bare blive ved med at gøre, med at spørge hinanden, hvordan løser I det her problem praktisk? Og I må også godt kontakte mig, hvis der er et eller andet, I vil have sparring til. Men meget gerne brug hinanden derude for at udvikle jer, og hvad gør I, og de her ting og sager. Så... Ja. Hvad var nu, jeg skulle sende? Ja, det var PowerPointet. Det var PowerPointet. Så vi slutter den bare her. Så tak for en gang. Jeg prøver lige at sende det her PowerPoint her. Så kan I da nappe det fra... Det var der. Så er den sæsonplan lavet til næste sæson. Ja, jamen, tak for i dag. Jeg trækker mig videre til det næste møde, så det var hyggeligt. Håber, vi kan ses igen en anden gang. Hej. Tak for i dag. Hej. Tak for det. Det er det vist bare os to. Ja. Kan de godt gå ind i det bagefter og få det her styrke, det her dryline? Eller PowerPointen? Ja, det kan jeg godt, men nu skal jeg lige finde ud af, hvor den ligger henne, fordi den bliver optaget som sådan en stream, men jeg skal lige finde ud af, hvor den ligger henne. Men altså, lad os lukke her, og så leger jeg videre med det. Cool. Jeg synes, det var skide godt. Det var godt, så ses vi bare, eller snakkes med. Det gør vi. Hygge. Cool. Hej.